Vi har besøgt Orla og Mie Jacobsen i Ishøj Havn. I stedet for en grøn græsplæne har de valgt det blå hav som udsigt. Vi startede allerede tilbage i, ja, vi har vel sejlet i 25 år cirka. Men vi har altid haft en drøm om at komme lidt længere væk, sejle lidt længere væk. Vi har sejlet i sejlbåd alle vores dage. Og en sejlerstrøm, det er jo Middelhavet. Så først i 90'erne, der begyndte vi at tænke på, hvordan vi nu kunne komme ud og sejle lidt længere væk. Og det lykkedes så i 95, det var jo vores sølvbryllupstur. Der fik vi 7 måneders orlov og sejlede til Middelhavet i en mindre sejlbåd. Da vi så kom hjem, der satte vi os så i vores hus og tænkte på, hvad skal vi dog bruge alt det her til? Og der kom så ideen, så må vi nok hellere prøve at se, at vi kan finde en båd at bo i. Og det har vi så gjort siden. I starten var det jo ligesom at holde sommerferie året rundt. Men så vender vi os jo lidt til det, så nu er det bare almindelig hverdag, ligesom alle andre. Det er sjovt at stå op om morgenen og kigge ud af vinduet. Der kan du direkte se, hvad tid på året der er. Der sidder ikke bare en betonklump på den anden side, man kigger ind i. Det er frit, og det er i pakken med naturen hernede. Hvis jeg nu skulle gøre ren her, så bliver det jo i sådan små områder og små bevægelser. Så støder jeg jo ind i noget for blå pletter. Vi har jo både varme og alt, hvad der hører til hernede. Det er som at bo i en lille lejlighed et eller andet sted. Vi har bare bedre udsigt, og vi er tættere ved naturen. Og så er det en dejlig havn at være i. Jamen, det er jo et navn, der skal betyde noget. Så skal den jo ikke hedde Mågen, eller ligesom alle de der andre både hedder. Så skulle den hedde Utine, for det er min bedstemor, så hun er opkaldt efter båden. Okay. Nej, det er nok omvendt. Altså, der er vedligeholdelse, der er på et hus. Det er så måske lidt sværere vedligeholdelse nogle gange, fordi det er jo meget med elektronik og pumper og sådan noget. Men altså, det er jo sjældent, der er noget, der går i stykker. Det længste stykke, vi har sejlet, det er jo nok til Flensborg Fjord i et hug. Og så er vi der, og så tager vi de små bidder hjem af og ser på alting. Vi var i Oslo, det tog lidt længere tid at sejle derop. Over til Øland, det er også et døgns sejlads. Sejler vi om natten, hvis vejr er til det. Skiftes til at holde vagt, til at sove. Vi startede jo med at bo i en sejlbåd, der faktisk var både længere og bredere end den her. Men der er mindre plads, når man bor nede i kælderen. Det her, det er nok det perfekte at bo i, fordi man er oppe i lyset nu, og det gør altså et eller andet ved ens psyke også. Desværre så er vi så integreret i at sejle i sejlbåd, så nu har vi sat den her til salg, og ja, så finder vi en sejlbåd igen. Men den vil vi så kun bo i om sommeren, så må vi så finde noget andet at bo i om vinteren.